Jeg keder mig. Jamen, så kom med og leg. Det er meget sjovere at lege. Ja, vi leger humlebislag. Sammen. Humlebi, du er den. Wow, jeg fangede dig. Nej, det er kedeligt. Jeg keder mig. Jamen, så kom dog med og grave. Det er meget sjovere. God idé at grave et helt dybt hul. Vi er helt gemt hernede. Ja, vi er dog. Ja, jeg kravler. Det er det bedste, jeg ved. Og kravle i huller, det er det bedste, jeg ved. Så nu skal I ikke lege mere. Nu er det aftensmad, eller jeg mener middagsmad.